Enhver muslim skal mindst en gang i livet foretage en pilgrimsrejse til Mekka for at gå i profetens fodspor, hvis altså person har fysisk og økonomisk mulighed for det. Valfarten sker i den 12. måned og var fra den 8. til den 12. dag. Valfarten kan også foregå på andre tidspunkter af året, men kaldes derfor i stedet Umrah, den lille valfart. Dog regnes den ikke for en Hajji, altså den store valfart. Valfarten bekræfter, at Mekka er islams, at Mekka er centrum, samt at alle muslimer indgår i et universelt broderskab. Højdepunktet på valfarten er Arafat-bønnen på Arafat-sletten, hvor man hører en prædiken, beder og dvæler foroverbøjet i retning af Mekka fra middag til sol. Ihram. Hvad er ihram? Ja, ihram er den hellige tilstand under valfarten, hvor det er forbudt at bruge olie, parfume, klippe negle og hår, barbere sig, dræbe dyr, fælde træer og dyrke sex. Derudover skal mændene bære en hvid ihram-dragt. Dette forventes også af kvinderne. Under ihram går man fra den profane verden, det vil sige fra den normale verden, til den hellige verden. Så, ja, hvad er betydningen for en muslim ved at gennemføre valfart? Formålet med at gennemføre en valfart er at gå i profetens fodspor og blive renset for ens synder. Man får derudover opfyldt en af de 5 søjler for at være en god muslim. Den store jihad er det enkelte individs moralske stræben efter at blive en god muslim, en personlig kamp mod egne dårlige tilbøjeligheder og for at udvikle den muslimske verden med sit gode eksempel. Noget, som der lægges stor vægt på i sufismen, som er den mystiske og inderlige vej til Gud. Lille jihad er den væbnede kamp, hvor Muhammed, som er kalifen, eller andre muslimske herskere, drager i krig for Guds sag. Dette gøres enten i forsvar af Ummah, islams hus, hvor shariaen gælder, eller for at udbrede islam med magt i sværds hus, som regeres af vantro herskere. Derudover kan man sige, at den store jihad dækker over de 5 søjler, i det man ved disse søjler stræber efter at blive en god muslim og bekæmpe og rense ens syndere. Hvad er Osama bin Ladens og al-Qaidas argument for at føre jihad, og hænger det teoretisk sammen med islams tanker? Osama bin Laden og al-Qaidas argument for at føre jihad skyldes, at USA, den store satan, har besat den arabiske halvø, som er det helligste sted af alle. De mener, at disse forbrydelser og synder begået af amerikanerne var en åben krigserklæring mod Gud, hans sendebud og muslimerne. Derfor mente Osama, at han kunne forsvare hans terroraktion mod USA ud fra Koranen. Altså hænger det sammen rent teoretisk, men i praksis kan man ikke forsvare hans angreb, i det ifølge den muslimske tradition er forbudt at lave vilkårlige drab.